Hej, det her er Paul Christensen. Vil du venligst være klar? Ja. Det vi gør her, det er, at vi tager en øvelse, hvor vi kombinerer fuld styrke og motor skills. Og det vi egentlig har fundet ud af, det er, at det sværeste tidspunkt at få motor skills ordentligt udført på, det er, når du samtidig skal lave noget, som kræver fuld styrke. Og det har vi fundet på en ny øvelse. I stedet for pull-ups, så hedder det pull-ups. Ja. Paul, jeg tror faktisk, at Mike han laver dem. Han laver på strong hand, og så forklarer jeg imens. Han tager først fat, tager pistolen strong hand, og så kører fuld styrke og afgiver skud. Og den kombination af fuld styrke sammen med motor skills, det er ultimativt god træningsform. Og det giver virkelig en følelse af, hvor svært hele sammensætningen kan være. Kom on, Mike. Ja, perfekt. Ja, miss. Come on. Ja. Kom. Ja, kom on, last one. Okay. Som man kan se, så bliver man både sat på en fysisk hård prøve, og din finmotorik bliver presset til det yderste. Totalt perfekt, alt i træning på kort tid. Cool.